I dag, der vil Osvald og Arthur og jeg gerne fortælle jer om en bog, der hedder Slimsnegle fra det ydre rum. Og så vil vi også gøre noget andet. Vi vil gerne spise snegle. Det har vi aldrig prøvet før. Vi har fundet sådan en pakke her, gourmet frilandssnegle over fra Roskilde. Men allerførst, Slimsnegle fra det ydre rum. Hvad hedder forfatteren? Rindeltoft. Hvad hedder hovedpersonerne? Trolle. Fåner og flora. Tre børn, som pludselig en dag opdager en meteor, der styrter ned uden for deres by, Kirke Knærum. Det er sådan nogle der små snegle, sådan en snegle her. De kan styre mennesker. De kravler ind i munden og ind i næsen og ind i ørerne på menneskerne. Hvad tror I? Og øjnene. Og øjnene også. Og næsen. Ja. Hvad tror I, de her snegles planer? Over til jorden. Ja, og de starter i Kirke Knærum. Okay, så vi har tre børn, der skal stoppe en snegleinvasion. Bare sådan en tank og en brandbil. Mm. Hvordan gør de det? Ved at skyde saltvand på dem. Så begynder de at skrige sådan her. Ja, de finder ud af, at salt kan smadre sneglene. Så de laver saltvand og smider det i vandpistoler og i brandbiler og i vandballoner. Og så går de ellers i krig mod slimsneglene. Forsiden. Den er illustreret af Aske Schmidt Rose, som er helt afsindigt dygtig. Og giver virkelig flotte farver og giver virkelig, virkelig lyst til at læse bogen. Savnede I illustrationer i bogen, Ringe? Nej, jeg havde ikke noget problem med det. René Toft, der har skrevet den, han skriver meget farverigt, så man kan sagtens forestille sig, hvad der sker af klamheder. Hey. Jeg har også fundet et godt sted her. Står der. Og nu synes jeg, at vi skal gemme de her snegle væk og finde de andre snegle frem. Vil du finde en saks i skuffen, Arthur? Nu lader vi Arthur klippe dem op. Jeg har aldrig prøvet at klippe sneglepakken op før. Helt det har jeg heller ikke. En. Ja. To. Der står i opskrifterne, at man skal skylle dem. Så hvis du lige lægger dem op i sin her, Osvald. De klammer røve. Jamen, det er jo snegle. Her. Nu har vi altså fem dejlige snegle på et viskestykke. Og så er det jo faktisk lidt skægt. Du må godt prøve at tage en op og vise til kameraet. Og hvis du putter den helt op til kameraet, så kan jeg lige trykke. Ja. Sådan der. Det sjove er, at man kan simpelthen se, hvor sneglehuset det har været. Man kan tilberede dem på forskellige måder. Jeg tænker, vi skal stege dem i noget olie. Nu sker der det, at jeg smider sneglene på panden. Så skal de have et par minutter, og imens tænkte jeg faktisk, at vi godt lige kunne fortælle lidt om, hvad vi synes om slimsnegle fra det ydre rum. Jeg synes, den er virkelig god. Den er mega god. Det er den bedste bog, jeg nogensinde har fået læst. Den var altså virkelig, virkelig. Den er mega god. Virkelig fin. Den er sindssygt spændende og sindssygt sjov. Der er lidt mange bandeord i. Hvad står der, Arthur? Hvis først politiet var blevet sneglerobotter, var der jo ingen, de kunne spørge om hjælp. Ingen, de kunne stole på. Fuck! Skreg Flora, mens de cyklede og stod. Det hører så meget for helvede i den. Ja. Jeg klarer det på. Ja. Man skal kunne leve med lidt bandeord. Lige om lidt, så kan vi fortælle, hvor mange point vi gerne vil give den ud af 6. Men nu skal vi smage nogle snegle. Nu. Det dufter champignon. Det dufter faktisk af champignon. Mm. Noget, vi har været lidt spændte på, det er, om de siger en lyd, når man putter salt på. Bare ganske lidt, ikke også? Ellers så... Ja. Kan I høre noget? Det var dig. Boop. Ja. Det ligner en blanding mellem en champignon og en... Blåmusling. Det ligner en snegl. det ligner en snegl, sådan er det. Okay. Det ligner bare en snegl. Hvem er klar? Ikke mig. Det er jeg. Jeg tror ikke, jeg skal have nogen. Okay. Arthur, du skal smage. Jeg ved ikke, om du ikke kan lide det. Den er varm. Den er måske lidt varm. Er du klar? Klar. 3. Jeg låner lige tallerkenen, fordi så prøver jeg lige. 3. 2. 1. Nu. Hvad er det? Jeg synes, det smager godt.
Altså, det er lidt mærkeligt, når man tænker over det. Men det smager jo godt. Som svampe, synes jeg. Du står og spytter lidt, synes jeg, herovre. Jeg tror ikke, at han er så vild med det. Mælksikker. Der er jo måske også bedre tidspunkter at spise snegle på, end lige efter man har læst slimsnegle fra det ydre rum. Drenge, hvor mange point ud af 6 vil vi gerne give til den her? Ikke sit antallet, men vi siger, hvad for nogle emojis vi gerne vil give den. Okay. Vi giver en snegl. Selvfølgelig. Vi giver slim. Grønt slim. En vandpistol. En vandpistol. En plante. En potteplante, fordi det er jo det, sneglene gemmer sig i bogen, ikke også? Og en brandbil. En brandbil, så vi er på 5 ud af 6 point. Og så til sidst en halv måne, fordi vi giver den 5,5. 5,5 ud af 6. Den er helt afsindigt sjov. Og meget spændende, og så har den nogle sjove filmreferencer. Jeg er sikker på, at hvis man er bare en lille smule nørdet, så vil man synes, det er en fest at læse den her. Skal vi lige fortælle, at der findes en toer, som er... De levende! Løb! De levende! Der er en toer, som hedder Slimsvin. Så er en del tykkere end den første. Den her, den er sådan krybende og slimet, og den her, den er bare full on action hele vejen igennem. Den er sindssygt vild. Så det er to meget forskellige historier, men de supplerer hinanden rigtig, rigtig godt. Hvad siger I, drenge? Skal vi læse toren? Ja, nu. Nej, nu skal vi lige spise aftensmad først. Ja. Der er flere snegle, der skal steges. Men senere? Ja. Helt klart. Helt toren. Ja, hele toren? Ja. Ja. I aften? Sgu da ikke i aften, men i aften og i morgen og i overmorgen. Ja. Okay. Hermed anbefalet.